Salton. Mit navn er Alien. Velkommen til endnu en Roblox-video. Vi har lavet 3. Vi har allerede lavet 3. Men nu skal vi... Nu skal vi lave 3. Det er nogle sjove gameplay-serier. Hvis I kan lide dem, så bare like og skriv dem i kommentaren. Og abonner eller subscribe. Og nu skal vi spille Survive Natural Disaster. Det har vi spillet før. Den her gang uden Thomas. Det var ærgerligt at sige, men uden Thomas desværre. Play. Så nu skal vi spille det, og ja, det er faktisk mega sjovt. Vi har den lille kat her, Tommy. Ja, bare han går igen, ja, den går igen. Men gutter, vi skal spille det. Ja, husk at abonnere, fordi der kommer andre ting, hvis I vil have det. Men indtil videre hedder den Alien Roblox, men i opdateringer, så kan det blive noget andet. Og husk, jeg er stadig efter nogen i min squad. Som jeg har set i den anden video, som hedder Let's Go Squad. Så tror jeg, det er Let's Go Squad part 2. Men vi laver den Let's Go Squad serie. Men i hvert fald så spiller vi også, så I også kan se det, imens vi taler. Og så næste år, så skal vi, eller jeg har ikke lovet noget, jeg lover ikke, men måske så skal vi til Florida og til Disneyland, så det bliver faktisk en sjov vlog. Der er mørkt. Jeg kan ikke lide, når det er mørkt. Farmer. Det er tsunami. Det er en tsunami, lol. Nu skal vi lige skrive på engelsk. Hi, I am a YouTuber. I am searching for a squad. Please join. I am doing a YouTube video. Så lad os se, om der er nogen, der gider at join vores squad. Nej, hun har købt en ballon. Han lader til venlig. Just send a free. Sky Tower. Holy damn. Skynd jer ind. Alle sammen. Løb. Vi løber ind. Alle løber derovre, man. Hvorfor? Det er center for en request. Sådan. Au. Nej, jeg døde i Sky Tower. Why? Hvorfor mig? Nej, hvorfor mig? Hvilken er det allerede? Det er en sandstorm, ikke? Hvorfor mig? Vil I gerne svare mig, hvorfor det skulle være mig? Jeg er sammen med næsten alene oppe i det her tog. Lad os se, hvad den anden laver. Hun sidder sikkert og kigger ud. Sandstorm, dodge, flying objects. Lad os se, hvordan det kommer. Man kan ikke se. Kommer der også Oh my god, flying object, man. Så er du det? Flying object, man. Det er vi helt enige i. Flying object. Shit, der er mange nu. Yes, man. Wow! Nej! Nej, gutter. Ja. Så, yay! Wee! Det var ikke meningen, det der. Jeg tror, jeg har fået en myggestik eller et eller andet. Au. Hvis I gerne vil se et face reveal, så bare få mig op på 50 subs. Det går hurtigt. Og jeg vil rigtig gerne lave et face reveal. Ja. Og 100 subs, så bliver det et name reveal, så jeg ikke hele tiden skal bare sige Alien. Wee, nej! Jeg kan godt lide at falde, faktisk. Det passer mig fint. At falde. Yo, what Jettech YT? Så du er en YouTuber, eller hvad? Holy Jesus, du har nogle grimme solbriller. Jeg må indrømme, mine er fucking pæne. Okay. Ja, men jeg må indrømme, mine er sygt pæne. Ja, så jeg tror, jeg skal tage en redigering på den her video. Lad os se, om jeg er med. Jeg er med. Ja. Yeah! Der var 3 survivors. 3. Ja, men nu vil jeg altså ikke dø under selve... Ja, du ved, hvad jeg mener. Man dør simpelthen under selve evakueringen. Ja, kom op. Hej, du er en ballon. Fuck, flyver du hen i den der ballon, mand? Ja, det er sejt.
der har jeg aldrig været. Den der map, den er ny. Det er sikkert en tsunami. Ja, det er sikkert en tsunami. Tsunami eller noget. Hej, Mulle. Kom herind. Jamen, det her det er det eneste sted, der er godt internet. Kan du lige op døren, Mulle? Nej. Så går jeg ud. Så slap af med nu. Så går jeg på Nej, så går jeg på mit Otto-værelse. Der røg lige en god forbinding på internettet. Nej, det er fint nok. Hvilken Otto lige boarding ting? Ja, det må du gerne. Ja, du må ikke ødelægge noget. Ja. Ja. At it rain, stay indoors. Fuck, jeg røg ned. Lort! Ja. Skal vi starte videoen, synes du? Ikke? Jo. Vi ses, gutter. Hej, hej.